Så kunne lige nå stoppe den. Sådan. Ja, det kom til at tage lang tid. Ja, det gør det. Selvom du slog en pølse, så hoppede den ikke så meget. Jeg tror, skal have en snor i bunden, tænker lige holder den. Ja, den er jo for brugt. Det er til at vinde. Ja. Jeg må se, kig over. Sidelæns. Jeg tror, vi skulle have noget, så vi kunne holde den. Altså ikke så stor stille. Jo, stille op en anden tid. Og i forhold til det kamera, jeg står og leger med. Kan du bare holde ved den? Ja, skynd dig så ved, for fanden. Sikkert, det sker. Nej, det gør faktisk ikke. Jo, ved. Det var helt elegant, det der. Det var jeres undskyld, det der. Bakket ned. Det er bare lov til gæld. Pas på, du får et hoved igen. Det var det, jeg talte om. Det kan godt være, at det kommer lidt hurtigere om tiden nu igen. Ja, der røg en lidt træsblænd, der er vi godt sikker. Ja. Bare spark. Hvem har ikke sparket? Og mig. Og Mathias og Kasper. Den er flækket. Ja, ja. Tag mig, tag mig! Er det ikke bare en spark uden skin? Det var dobbelt hårdt, så det er det. Sure, det er fordi vi andre var arbejdet op til ham. Jeg tror bare drej dig selv så. Det er nok det ud. Bare drej dig. Yeah. Nej, sikkert. Skal vi ikke finde den på? Nej, det kan ikke. Nej, nu vil den også bagud. Selvtilliden. Det var tæt på sådan en i baggrunden. Husk på dig. Så er det klage. Det kan godt være, at katten er tømmet. Kom i stedet og kan brænde over. Hvor fanden var katten egentlig? Så igen.
Og Kasper går hen ad imod. Jeg tror, der skal skille noget. Ja, ej. Det er bare at sige hjælp. Nu synes jeg, at jeg sparer igen. Det er jo lige, at står ved at holde et kaffeklub. Ja, det siger jeg da også godt. Det kan ønske, at det får 20 minutter, hvis vi står og snakker. Jeg synes, at det der træværk her. Så Jack, lille ben. Eller det der ben der. Den flække, den flække. Op i toppen. Prøv at se, hvis den der ikke gør det. Prøv lige rundt, og så flækker den anden vej. Ja, klar, Jack. Det er lige på kanten. Det er nu, så bliver sparket, der er ind og inden om. Og den er flækket. Den er. Det er værd at være det sidste slag. Hør så meget, at de har sparket til. Det er min, der er blevet der. Ah! Synes jeg, jeg kan vende lidt. Ah! Med 4 streger. Oj! Jeg tror, den er rød. Ud og frem. Og så... Hvad? Du skulle gerne kunne vinde frem nu. Tak, tak, tak. Nå. Har du lige delt det med?